Koncentrationsbesvær, flashbacks, mareridt. Det er sådan en følelse af at være en zombiefigur, der går rundt, smiler og er glad. De flashbacks, jeg har tilbage, det kan nogle gange være noget, jeg ser, men især noget, jeg hører. Som fagprofessionel har du en magt, og det alene det er en trigger. Jeg går ind til mødet, og så er der små fragmenter, jeg kan huske. Og så er jeg simpelthen dissocieret væk. Så nu sker det faktisk. Nu kan jeg ikke huske, hvad du sagde. Ja. Da jeg kommer til mig selv igen, det er, at jeg står ude ved min cykel. Jeg leder efter et eller andet i min taske. Ikke fordi jeg ved, hvad det er. Og så har jeg det mega dårligt. Det der med at blive kastet rundt til så mange forskellige, det skaber utryghed, ikke? Og det er det, vi er vokset op med. Jeg var et menneske, der udadtil virkede helt normal, glad, dygtig. Der var ikke en finger at sætte på mig. Og så husker jeg hende, der siger til mig, og hun læner sig ind over bordet og siger, Gud, hvor er det spændende. Kan du fortælle mig mere af det, for jeg har aldrig oplevet nogen, som har oplevet det, du har oplevet. Jeg bliver så chokeret, så alt andet sådan ligesom forsvinder, og i forvejen så var det jo dybt ubehageligt at skulle sidde og åbne op. Ikke? Der bliver jeg simpelthen nødt til at bruge de redskaber, jeg har fået som tapping på selve brystbenet der, altså faktisk lige over for hjertet. Jeg kunne ikke mærke, hvor hårdt det var i virkeligheden, indtil jeg sad hos en socialrådgiver, og hun siger til mig, det må være hårdt at være dig. Og lige der, i det øjeblik, var det som om, at jeg crashede ned i min krop. Altså, jeg kan simpelthen få mærke nu, at jeg får gåsehud. Så meget kom jeg til stede. For hun var den første nogensinde, der havde spejlet mig i de følelser, jeg havde indeni. Det er der, jeg på en måde begynder at se nogle ting i øjnene. Det er i virkeligheden et så stort et vendepunkt, at jeg nogle gange tænker på, at det var der, jeg kom til jorden. Altså... dyb vejrtrækning og ud med det. Det hjælper mig også til at få mig ned i min krop igen, ikke?